Kære far i himlen, vi kommer frem for dig her, som syndige, skrøbelige mennesker, i anerkendelse af, at du er en hellig Gud. Men vi takker for, at vi kan komme frem for dig ved Jesus Kristus, som døde for os. Kære far, vi beder om i dag, at Jesus må blive stor for os, at vi må se din frelse i et større perspektiv, at vi må forstå din plan for vores liv, og kære far, at du må give os den kraft, der skal til, for at vi kan udføre den plan. Kære far, vi takker dig, fordi du ønsker at bruge os, og i dag så beder vi om, at din Helligånd må være stærk til stede. Tal du til os hver især det, vi har brug for. Jeg er så taknemmelig for, at du kender os hver især, kære far. Du ved, hvad vi har brug for. Tal du til os nu, i det vi studerer dit ord. Vi beder i Jesu navn. Amen. Amen. Jeg tænker, vi skal lige starte med en lille øvelse. Er det for meget forlangt, at I tager jeres højre hånd og dykker ned i lommen, og så tager I jeres telefon og sætter den på fly eller lydløs? Er det okay? Vi har haft nogle forstyrrelser til de andre møder. Jeg tænker, at Gud ønsker at tale til os uden forstyrrelser i dag. Jeg håber ikke, at det er for meget forlangt. Den store strid, en kærlighedsdemonstration. Jeg kunne tænke mig at starte med at dele et citat fra Ellen White med jer. Vi skal se på nogle bibeltekster og nogle Ellen White-citater i dag. Jeg håber, det er okay med jer. Og det her, det er starten på den bogrække, som indleder den store strid. Vi skal se et citat fra patriarker og profeter, og hver gang jeg har et Ellen White-citat, så står det nede i højre hjørne-referencen, hvis det er, I vil bruge den. Gud er kærlighed. Amen. Når det er, jeg siger, Gud er kærlighed, og I siger amen, er det så fordi, at I har en intellektuel forståelse af det, eller er det en erfaring i jeres liv? Jeg håber, at I har erfaret Guds kærlighed i jeres liv. Gud er kærlighed. Hans natur og hans lov er kærlighed. Sådan har det altid været, og sådan vil det vedblive at være. Den historiske beretning om den store strid mellem godt og ondt, lige fra den begyndte i himlen ind til oprørets endelige nederlag og syndens fuldstændige udslettelse, er også et bevis på Guds uforanderlige kærlighed. Og det er derfor, vi skal studere den store strids emne i dag, fordi den store strid er netop et bevis på Guds uforanderlige kærlighed igennem det hele. Derfor skal vi prøve at dykke lidt ned i det her, den store strids perspektiv i forhold til Guds kærlighed, som må åbenbares. Og vi starter fra begyndelsen af Åbenbaringens bog kapitel 12. I kender garanteret det her vers, gør I ikke det? Og der blev krig i himlen. Michael og hans engle gik i krig med dragen, og dragen og dens engle tog kampen op, men de kunne ikke stå sig, og de havde ikke længere plads i himlen. Amen. Satan er en besejret fjende, venner. I den her verden, så kan det godt være, at Satan han får lov til at prikke til os og genere os, men Satan er en besejret fjende. Og vi ser her, at Jesus får lov til at smide Satan ud af himlen. Og vi skal se lidt på konteksten af det her. Jeg kunne tænke mig at tage jer, at I tog jeres bibler, og vi går til Esajas' bog, kapitel 14. For hvad var det, der stod bag det her fald? Den store strid, kamp mellem godt og ondt, det her med, at der bliver krig i himlen, det var ikke krig med kanoner og kugler. Det var en verbal krig. En krig om forskellige ideologier. En krig over forskellige styreformer. Esajas' bog, kapitel 14. Og vi skal se lidt på, hvad var dragens, eller hvad er Satans ideologi? Hvad er hans vision? Hvad er hans styreform? Hvad går den ud på? Og vers 12 starter med her fra Esajas 14. Tænk, at du faldt fra himlen, du strålende morgenstjerne. Du er slynget til jorden, du som besejrede folkene. Og nu får vi så lidt insiderviden af, hvad var det, der foregik i Satans sind? Hvad er det for en ideologi, der står bagved, der står her? Du sagde ved dig selv. Det her, det foregik i Satans hjerte. Jeg vil stige op til himlen. Højt over Guds stjerner rejser jeg min trone. Jeg tager sæde på Gud på bjerget, hvor guderne samles i det yderste nord. Jeg stiger op over skybankerne og gør mig lige med den højeste. Hvad lyder det her som? Det lyder som mig, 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 jeg. Er det ikke rigtigt? Det kalder vi egoisme. Storhedsvanvid. Egoisme. Satan var ikke tilfreds med den position og stilling, han havde. Han ville noget mere.
Satan ville rejse sig selv højere op, og der står, at han ville rejse sin trone. Satan ville lave en rivaliserende regeringsform mod Guds. Og vi har læst, at Gud er kærlighed. Og Satan laver et modstykke til det. Og modstykket ser vi her bygger på egoisme. Det bygger på, at jeg vil sørge for mig selv. Det Gud, han har skabt mig til, er ikke det bedste for mig. Jeg kan gøre det bedre. Jeg vil have en højere position. Kan I se det? Det er det, der ligger til grund for Satans ideologi. Lad os gå til et andet vers her i Johannes kapitel 8 og vers 44. Jesus han udtaler, og det er ikke til jer som forsamling her, men Jesus han udtaler her til den gruppe, som han taler til. I har djævlen til fader, og I er villige til at gøre, hvad jeres fader lyster. Og så giver han en beskrivelse af Satan. Han har været en morder fra begyndelsen, og han står ikke i sandheden, for der er ikke sandhed i ham. Når han farer med løgn, taler han ud fra sig selv, for løgner er han og fader til løgnen. Så vi ser her, at Satan brugte løgn, og Satan er en morder fra begyndelsen. Med andre ord, Satan bruger løgn til at bedrage, og den ideologi, som Satan står for, fører til mord. Vi kunne måske formulere Satans styreforms ideologi på den her måde. Jeg ved, hvad jeg vil, og hvis det er nødvendigt, vil jeg slå dig ihjel, så jeg kan få det. Jeg bliver nødt til at gøre det, fordi jeg stoler ikke på nogen anden til at tage vare på mig. Satan siger, jeg stoler ikke på, at Gud havde det bedste i interesse for mig. Jeg vil noget mere. Jeg bliver nødt til at gøre alt, hvad jeg kan for at få det, for jeg kan ikke stole på nogen andre til, at de vil mit bedste. Og hvis det er nødvendigt, så vil jeg være en morder for, at jeg kan få det, jeg vil. Men Gud er kærlighed. Et modstykke til det her, er det ikke rigtigt? Gud han siger, jeg er kærlighed, jeg vil tjene, jeg vil give. Satan retter anklager mod Guds karakter, om at han ikke er kærlighed, om at Gud han ikke havde det bedste i interesse for sine skabninger. Satan retter anklager mod det her, og spørgsmålet er, hvordan skal Gud modsvare Satans anklager og argument? Kunne Gud bare rejse en argumentation op og kalde alle englene sammen og sige, ved I hvad, Satan han siger, at jeg ikke er kærlighed, og min styreform ikke er den bedste, men ved I hvad, det er noget løgn, det han siger, jeg er kærlighed, stol på det. Vil det løse problemet? Hvordan modsvarer du sådan en anklage? Se, hvordan modstår vi sådan en anklage? Vi vil se, at det er påstand mod påstand, ikke sandt? Hvis Gud bare påstod, at han var kærlighed, det ville være påstand mod påstand. Vi ved, hvordan det ikke fungerer. Hvad skulle Gud gøre? Gud kunne heller ikke bare udslætte Satan, er det ikke rigtigt? Hvis Gud bare havde udslettet Satan, hvad ville der så være sket? Tror I så ikke, hvis du havde været en engel og rettet anklage, og set, at Satan havde rettet anklage, og Gud bare havde udslettet Satan, hvad er det første, du ville tænke? Var han inde på noget? Hvorfor havde Gud sådan brug for at rette ham af vejen? Hvorfor skulle Gud afskaffe ham sådan? Var der noget om snakken? Måske endnu vigtigere. Englene havde jo så set, okay, dem som prøver og våger at sætte sig op og stille spørgsmål til Guds regeringsform, dem rytter han bare af vejen. Vi må hellere holde os på måtten. Vi må hellere tjene Gud af frygt, fordi vi tør ikke at sige noget imod her. Sand kærlighed fordriver alt frygt, er det ikke rigtigt? Kunne Gud gøre det på den her måde? Nej. Hvad er det eneste, Gud kan gøre for at vise og demonstrere, at han er kærlighed? Ja, han måtte demonstrere det. Han kunne ikke argumentere sig ud af den her situation. Så vi ser, at den store strids kamp mellem godt og ondt handler om at demonstrere, at Gud er kærlighed. Men Gud måtte i den proces også give Satan lov til at demonstrere, hvad han stod for. Og det er jo dybest set det, som den store strid handler om. Så har vi lagt grundlaget for, hvad vi skal snakke om i dag. Kampen mellem de to styreformer, og at den store strid handler om en demonstration. Det må demonstreres. Se, på engelsk der har vi et udtryk, der hedder vindicated. Jeg skal prøve at forklare, hvad det betyder. Det er det, Gud han har brug for, at hans karakter bliver vindicated. Se, det er en ting, hvis du kommer for en dommer, og du ikke bliver dømt,
så kan det være fordi, at der ikke er beviser nok til at dømme dig. Er det ikke rigtigt? Det betyder ikke, at du er uskyldig. Det betyder bare, at der ikke er beviser nok til, at du kan dømme skyldig. Det er ikke det, Gud har brug for. Kan I se det? Det vil ikke løse problemet. Gud har brug for at blive erklæret retfærdig. Gud har ikke brug for kun, at der ikke er nok beviser til at dømme ham. Det må demonstreres, at han er retfærdig, og det må erklæres i hele universet, at han er kærlighed. Er I med mig så langt? Ja, okay. I er lidt stille. Det er okay, I er danskere. Lad os gå til 1. Mosebog, kapitel 3. 1. Mosebog, kapitel 3. Fordi indtil videre har vi set, at kampen er mellem Gud og Satan, men vi ved, at kampen flytter sig også til at involvere os. Er det ikke rigtigt? Så lad os prøve at se, hvad er det for en ideologi, hvad er det for en tanke, som Satan præsenterer for Eva i Edens have? I 1. Mosebog kapitel 3 har vi faldet her, og der er mange interessante ting, vi kunne dykke ned i, men vi skal se et aspekt specielt. 1. Mosebog kapitel 3 fra vers 1. Slangen var det snedigste af alle de vilde dyr, Gud Herren havde skabt, og den spurgte kvinden, har Gud virkelig sagt, at I ikke må spise af træerne i haven? Kvinden svarede slangen, vi må gerne spise af frugten på træerne i haven, men frugten på det træ, der står midt i haven, har Gud sagt, at vi ikke må spise af, ikke røre ved, for ellers skal vi dø. Men slangen svarede kvinden, vist skal I ikke dø. Og prøv at lægge mærke til, hvad Satan nu siger. Men Gud ved, at den dag I spiser af det, bliver jeres øjne åbnet, så I bliver som Gud og kan kende godt og ondt. Kvinden så, at træet var godt at spise af og tiltrækkende at se på, og at det også var godt at få indsigt af, og hun tog frugten og spiste. Hun gav den til, så til sin mand, der var hos hende, og han spiste. Der er mange ting, vi kunne tage fat i her. Men fokuspunktet for i dag er, kan I se, hvad Satan siger til Eva? Satan siger til Eva, du kan ikke stole på, at Gud har det bedste i din interesse. Der er noget, som Gud holder tilbage for dig, som var til det bedste for dig at have. Der er noget godt her, som Gud har sagt, det her må du ikke få. Der er noget, Gud skjuler for dig. Du kan ikke, med andre ord, som vi lige snakkede om Satans ideologi før, du kan ikke stole på, at Gud vil sørge for dig og har dit bedste interesse. Du må sørge for dig selv. Eva, ræk dig ud og tag din egen skæbne i din egen hånd og sørg for dig selv. Du er i stand til at klare dig selv herfra. Satan får dybest set menneskeslægten med på den her ideologi, og er det ikke rigtigt, når vi fødes ind i den her verden, så er vi egoister. Vi tænker på mig, mig, mig. Hvordan kan jeg tilfredsstille mine behov? Hvordan kan jeg sørge for mig selv? Lad os prøve at spole tiden frem, venner. Jesus kommer på den her jord. Og Satan har tegnet et billede af den her Gud som en streng Gud, der ønsker at straffe syndere, som bryder mod hans vilje. Og Satan retter anklager mod Gud og siger, se de her mennesker, de overtræder din lov, Gud, de har fortjent at dø. Men det som overrasker os i Bibelen, det som overrasker disciplene, det som overrasker de mennesker, som Jesus er om, det som overrasker os igen og igen, venner, er det ikke netop Jesu kærlighed. Det er netop det, at Jesus rækker ud til lige netop dem, som ingen havde forestillet sig, havde fortjent, at Jesus rækte ud til. Jesus havde en helt anden ideologi. Jesus kom for at demonstrere Guds kærlighed, på trods af, at vi ikke havde fortjent det. Det er helt modsatte af, hvad Satan står for. Jeg kan nævne nogle eksempler. Den samaritanske kvinde. Den samaritanske kvinde, som kommer ud til brønden på det dummeste tidspunkt på hele dagen. Det er et uklart udtryk for, at hun var ikke engang socialt accepteret af hendes eget folk. Jesus kommer til hende og tager sig af hende. Er det ikke rigtigt? Jesus kommer til hende og viser hende kærlighed. Han rækker ud til hende og siger, se, jeg ved, jeg kender det liv, du har. Det liv, du har gjort. Men jeg ønsker at vise dig min kærlighed, og jeg kan forvandle dit liv. Manden på borgen, der bliver sænket ned foran Jesus. Jesus ved udmærket godt, at den her mand er kommet til det her stadie på grund af sin egen synd. Siger Jesus, du må sejle din egen sø, det er din egen skyld. Jesus rækker ud til det her menneske og siger, jeg vil vise dig Guds kærlighed og omsorg, og han helbreder ham fra hans fysiske lidelse og syndens problem. Ikke sandt?
Jesus rækker ud og demonstrerer for mennesker Guds kærlighed. Kvinden grebet i hår. Tydeligvis en synder, der havde fortjent at dø. Hvad siger Jesus til denne kvinde? Heller ikke jeg fordømmer dig, gå og synd, for nu er jeg ikke mere. Han siger, jeg ønsker at vise dig Guds kærlighed og forvandlende kraft i dit liv. På trods af, hvad du har gjort. Zakæus, en toller og en svindler, som ikke fortjente nogen menneskers respekt, så at sige. Hvad er det, Jesus gør? Han stopper op ved træet og siger, i dag er der kommet frelse til dit hus. Hvis der er noget, evangelierne gør klart for os, kære venner, så er det, at Jesus demonstrerede Guds kærlighed på trods af. Har du mærket hans kærlighed i dag? Har du mærket, at Jesus rækker ud til dig i dag? På trods af. Den krumbårede kvinde, der ser vi et tydeligt eksempel. Jesus han holder en tale i synagogen, og ind kommer der en kvinde, der er fuldstændig krumbåret. Og vi ser, at Jesus får medynk med den her kvinde. Jesus stopper sin prædiken og går hen og retter den her kvinde op. Synagogeforstanderen bliver sur over, at Jesus har helbredt på en sabbat. Hvad bilder han sig ind? Og Jesus siger de her ord. Han siger, denne Abrahams datter, som Satan har holdt bundet i 18 år, skulle hun ikke løses for denne byrde på sabbaten. Venner, der hvor Satan ønsker at holde os bundet og fanget og trykket ned, der sætter Jesus fri. Amen. Jesus er den, der sætter os fri. Han rækker ud på trods af. Han viser her i den her setting, at ved hans demonstration af Guds kærlighed, ved at han rækker ud til mennesker, der kæmper han i et liv mod Satans kraft og mod hans regeringsform. I et praktisk liv. Kan I se det? Det var ikke argumentationen mod Satans ideologi. Det var et praktisk liv, der viste, hvem Gud var. Jesus rækker ud til os i dag, og han siger, lad min kærlighed og min nåde forvandle dit liv. Har du taget imod Guds kærlighed til dig i dag? Gud er kærlighed, venner. Amen. Okay. Forestil dig det her. Forestil dig, at Jesus var kommet her til jorden, havde 12 disciple, og at han havde rendt rundt og kun prædiket. Forestil dig, at Jesus havde stillet en talerstol rundt op, rundt omkring, han kommer på bjerget, stiller en talerstol op, og det eneste, han gør, det er, at han stiller sig op og prædiker og siger, Gud er kærlighed, giv dit liv til ham. Det er evangeliet. Tror Jesus ville have haft succes med den mission? Hvad er det, som gav Jesu mission sådan en succes i det, han gjorde? Hvad var det, der gjorde, at hans ord var troværdige? Det var, at hans liv var i overensstemmelse med det ord, han prædikede. Er det ikke rigtigt? Hans liv vidnede om den kærlighed, han prædikede. Så lad mig stille os et spørgsmål i dag som Guds folk. Jeg håber, jeg kan stille jer det her spørgsmål, og at vi kan tænke dybt over det. Hvad med os i dag? Hvis vi er kaldt til at gå i Jesu fodspor og deltage i hans mission, handler vores mission så bare om, at vi stiller en talerstol op og holder møder rundt omkring? Det tænker jeg, vi må tænke lidt over. Hvad er det, Gud kalder os til som sit folk? Jeg kunne prøve at tænke mig at dele et citat med jer her. Det her det kommer fra Vejen til et bedre liv på dansk. Gennem sin tjeneste brugte Jesus mere tid på at helbrede de syge, end at prædike. Hvad i alverden? Spildte Jesus tiden? Var det ikke vigtigt, at han prædikede evangeliet? Hans mirakler bekræftede sandheden i hans ord, at han kom ikke for at ødelægge, men for at frelse. Miraklerne, venner, bekræftede det ord, som Jesus kom for at give. Hvor end han kom frem, og prøv at se den her fantastiske beskrivelse. Hvor end han kom frem, gik nyhederne om hans nåde foran ham. Når han var gået igen, glædede de helbredte sig over, at han havde haft medynk med dem, og nu afprøvede de deres nye kræfter. Folk stimlede sammen for at høre dem fortælle, hvad Herren havde gjort for dem. Hans stemme, og det er så smukt, venner, hans stemme var den første lyd, som mange nogensinde havde hørt. Hans navn det første ord, som de nogensinde havde udtalt. Hans ansigt det første, som de nogensinde havde set. Hvorfor skulle de ikke elske Jesus og prise ham højlydt? Er det ikke et godt spørgsmål?
Kan I se, venner, hvis det er, at I er blevet helbredt af Jesu kærlighed og nåde, at det her ikke er et retorisk spørgsmål. Hvorfor skulle de ikke elske ham, som havde gjort alt for dem? Hvorfor skulle de ikke elske ham? Der strømmede en livgivende kraft og glæde fra ham, når han gik gennem byerne. Frelseren benyttede enhver helbredelsesgerning, og hold nu fast, til at indplante guddommelige principper i sind og sjæl. Dette var formålet med hans arbejde. Han formidlede jordiske velsignelser, så han kunne gøre mennesket modtagelige for evangeliet om hans nåde. Jesus udførte helsemissionsarbejde. Jesus tog sig af menneskers behov, demonstrerede Guds kærlighed, så de var modtagelige for at høre, hvad han havde at sige. De kom til at elske Jesus, og når du elsker en, så ønsker du at gøre, hvad den person ønsker, ikke sandt? De kom til at elske Jesus, så spørgsmålet til dig og mig er også i dag, elsker vi Jesus? Har Jesus rørt os i sådan en grad i dag, at vi elsker ham og siger, jeg ønsker at gøre alt, hvad du siger, Jesus, fordi jeg elsker dig? Jesus demonstrerede Guds kærlighed, og det gjorde hans prædiken til en kraftfuld virkning. Kan I se det? Det er blandet det evangeliet og praktisk tjenende arbejde. Guds kærlighed blev demonstreret til verden i Jesus. Venner, Gud vidste, at vi har brug for en demonstration af hans kærlighed og forvandlende noget i dag. Venner, lad os se Guds kærlighed til os i dag. Jeg ønsker sådan for mig, at jeg må se Guds kærlighed større, så det må forvandle mig, og jeg ønsker det samme for dig. Venner, vi elsker, fordi han elskede os først. Fordi vi har modtaget Jesu kærlighed og set, hvad han har gjort for os, så gør det os i stand til at elske. Den ultimative demonstration var Jesus på korset. Lad os gå til Matthæus kapitel 26. Er I med mig så langt? Matthæus kapitel 26. Jeg håber, I begynder at forstå temaet, venner, at det, som verden har brug for, det, som den store strids tanke har brug for, det, som universet har brug for at se, er en demonstration af Guds kærlighed. I Matthæus kapitel 26 leder op til Jesus, der kommer på korset. Og vi skal se hans kamp i Getsemane. Og vi skal prøve at komme lidt nærmere, hvad er den ideologi, som Jesus står bag. I vers 38, der står her, da sagde han til dem, min sjæl er fortvivlet til døden, bliv her og våg sammen med mig. Og han gik lidt længere væk, faldt på sit ansigt og bad, min fader, hvis det er muligt, så lad dette bære gå mig forbi. Jesus syntes ikke, det var sjovt, det han skulle gennemgå. Jesus kunne ikke lide, at han skulle hænge på korset. Han beder sin fader, fader, hvis der er en anden vej, så lad det her gå mig forbi. Men hvad er det, Jesus siger bagefter? Dog ikke som jeg vil, men som du vil. Jesus siger her det modsatte af Satans styreform og hans ideologi. Jesus siger, jeg ved, hvad jeg har mest lyst til, men jeg stoler på din vilje og din dømmekraft for mit liv. Jeg stoler på, at du vil tage vare på mig, og at din plan er den bedste, uanset hvad, koste hvad det vil. Kan I se det? Det er en fuldstændig overgivelse til Guds vilje måske i hans liv. Og Jesus, vi ser, hvilken kamp det var for ham. For tre gange måtte han bede den bøn. Vi ser her i vers 42, atter for anden gang gik han bort og bad min fader, hvis det ikke er muligt, at dette bære går mig forbi, men at jeg skal drikke det, så ske din vilje. Jesus ville være så sikker på, at det her det var Guds vilje for hans liv. At det her, det var det bedste. Igen, så finder han disciplene sovende. Vers 44. Han forlod dem igen, og for tredje gang gik han væk og bad den samme bøn. Tre gange måtte Jesus få bekræftelse på, der er ingen anden vej. Dette er Guds plan for mit liv. Godt. Lad os se, hvad Jesus så siger bagefter. Han siger, vers 45, da han kom tilbage til disciplerne og sagde til dem, sover I stadig og hviler jer?
Nu er timen kommet, da menneskesøn overgives i synderes hænder. Rejs jer, lad os gå. Se, han som forråder mig, er her allerede. Jesus rejser sig op, og han har fået bekræftelse på, der er ingen anden udvej. Og Jesus siger, godt, så er jeg klar. Så er det det, vi gør. Lad os rejse os, lad os gå. Nu sker det. Jesus havde overgivet sig fuldstændig til, at Guds vilje og plan var det, han kunne stole på som det bedste. Han betroede ikke sig selv, at han kunne tage vare på sig selv. Han skulle egoistisk set prøve at forsvare sig selv og beskytte sig selv, for der var ingen anden, der skulle tage vare på ham. Jesus overgav sin sag til Gud, og at hans vilje måtte ske. Vi kan måske formulere Jesus styreforms ideologi sådan her. Gud ved, hvad der er bedst for dig. Og hvis det er nødvendigt, vil jeg dø for, at du har chancen for at få det. Jeg behøver ikke at gøre det. Jesus havde fri vilje. Men min fader ved, hvad der er bedst, og jeg stoler på hans kærlighed og dømmekraft. Kan I se, det er fuldstændig modsat af Satans ideologi. Jesus siger, jeg ved, hvad der er bedst for dig, og jeg vil tilbyde at dø for, at du kan få, hvad der er bedst. For du har chancen for at tage imod. Vil du være med i den styreform? Er det Jesus side, du vil tilhøre? Men kan I se, hvad det kræver her, venner? Er vi villige til at gå i tjeneste for andre mennesker? Koste hvad det vil, for at de får muligheden for at se Guds kærlighed. Det er det, der er spørgsmålet. Det er lidt alvorligt også, er det ikke det? Men det er det, Jesus står for. Det var det, Jesus demonstrerede. Jeg stoler så meget på min fader, at uanset hvad det måtte koste mig, så stoler jeg på, at Guds vilje og plan kan ske i mit liv. Venner, vi må bare udbryde. Gud er kærlighed. Og vi ser her, at Satan bliver endeligt smidt ud af himlen ved korset. Hvorfor? Fordi ved korset, der ser vi, at Satan for alvor er en morder. Du tænker måske, at Satan havde da været skyldig, at masser af mennesker er døde ned igennem tiden. Men Satan har altid kunne prøve at tørre den af på Gud og sige, Gud, det er din lov, der kræver synderens død. Det er essentielt set dig, der er morderen. Men så kommer vi til Jesus, som levede et fuldstændig retfærdigt liv. Og englene og hele universet står og kigger på, i det at Jesus han bliver sat til at slæbe sit kors op mod Golgata. Og jeg kan forestille mig, at englene i himlen de sidder, nej, han gør det ikke, gør han. Hvad i alverden foregår der her? Det er jo Guds søn, han slår ham der ikke ihjel, gør han. Og de ser, hvordan at Satans engle er omkring Jesus for at hænge ham på korset der. Og de er vidne til, hvordan er mennesker bare håner ham. De ser Guds uendelige kærlighed, at Jesus var villig til at dø for at give mennesket en chance for at komme tilbage. Der blev det bevist for hele universet, at Satan er en morder. Han slår uskyldigt liv ihjel. Ja, han var villig til at slå sin egen skaber ihjel. Derfor bliver han smidt ud af himlen. Der er ikke mere tvivl i himlen. Venner, på korset, der ser vi den ypperste af Guds kærlighed. Og vi ser det mest modbydelige, grusomme af Satans synd og elendighed. Jeg tænker, vi må bruge tid på at se på Jesus og hvad han har gjort for os. Jeg tror, Guds kærlighed vil springe ud i vores hjerter, hvis vi bruger tid på det. Tror I ikke det? Guds uendelige kærlighed for mennesket. Jeg har ikke fortjent den kærlighed, kære venner. Men Gud viser mig den på trods. Prøv at se her, hvad der står. Hvilken velsignelse, som her er givet os. Er det ikke rigtigt? Det er Guds formål, at gennem den måde, han behandler dem på, som tager imod Kristus som en personlig frelser, at herliggøre hans navn gennem evigheder. Guds navn må blive herliggjort gennem evigheder, gennem den måde, han behandler os som syndere på, at Jesus er død for os. Gud viser sin kærlighed til os ved, at Kristus døde for os, mens vi endnu var syndere. Ved at give himlens dyrebareste skat,
hans enbårne søn for at dø for mennesket, ville Gud demonstrere for alle skabte intelligensvæsener, hvor meget han elsker den faldne menneskeslægt. Guds kærlighed blev demonstreret på korset, kære venner. Det er den metode, Gud har brugt hele vejen. Lad os prøve at kaste et blik på, hvad er det, han ønsker med os i dag? Hvad tror jeg, at han ønsker med os mennesker? Nu har vi set på, at Jesus demonstrerede Guds kærlighed til verden. Hvad ønsker han, at vi skal gøre? Lad os prøve at gå til Matthæus evangeliet kapitel 10. Så vi skal prøve at se lidt på, hvad er det for et arbejde, som Gud ønsker, at vi skal gøre? Hvad er det for et arbejde, Jesus kalder os til at gøre? Jeg tror måske, I har luret den, men vi går godt af lige at læse nogle tekster her. Matthæus evangeliet kapitel 10. Her der sender Jesus de 12 disciple ud, og han holder en tale til dem, inden det er, at han sender dem ud. Det er under overskriften i min bibel, udsendelsestalen. Der står her i vers 7. Er I med så langt? Matthæus 10, 7. Gå ud og prædik. Himmeriget er kommet nær. Skulle disciplene prædike evangeliet? Ja, de skulle. De skulle prædike Guds ord. Prædikede Jesus Guds ord? Ja, det gjorde han. Men hvad har vi set? Jesus kombinerede tjeneste, helsemissionsarbejde med at prædike. Lad os prøve lige at læse lidt videre. De skulle prædike Guds ord. De skulle prædike himmeriget er kommet nær. Vers 8. Helbred syge, opvæk døde, gør spedalske rene, driv dæmoner ud. I har fået det for intet, giv det for intet. Minder det her ikke utrolig meget om det, Jesus kom for? Han kalder os til at gøre tjeneste for andre mennesker. Løse syndens byrde for andre mennesker i det, vi prædiker evangeliet. Uselvisk tjeneste for andre, kære venner. Det er det, han prædiker. Det er det, at han giver dem af mission. Lad os prøve at se det næste vers. Det passer præcis ind i Jesu ideologi. Skaf jer ikke guld eller sølv eller kobber i jeres bælter. Heller ikke en taske til rejsen eller to kjortler eller sko eller stav, for en arbejder af sin føde værd. Hvad er det Gud, hvad er det Jesus ønsker at lære sine disciple her? Han ønsker at lære dem fuld afhængighed af Gud. At de skulle træde ud i hans kærlighedsmission, demonstrere Guds kærlighed for verden, og ikke stole på, at de selv skulle sørge for sig, men stole på, at Gud havde deres bedste interesse, og han ville sørge for dem, koste hvad det ville i den mission. Kan I se det? De var ikke ansat til, nu skal I sørge for at få skrabt masse donationer sammen, sådan det er, at I kan tage vare på jer selv. Jesus prædikede, Gud vil tage vare på dig i den mission, han kalder dig til, i det du demonstrerer hans kærlighed. Praktisk demonstration. Et liv levet i kærlighed. Det er præcis Jesus styreform, er det ikke det? Jeg kunne tænke mig, at vi bare lige skal se her. Hvor er jeg henne i mine noter her? I Lukas kapitel 22, der ser vi så, at lige før Jesus han skal korsfæstes, der har han fortalt sine disciple om, hvordan de vil fornægte ham. Og han har talt specifikt til Peter om, at du vil fornægte mig, før hanen galer. Så Jesus han taler om, hvordan at hans disciple vil prøve at beskytte sig selv. At de vil prøve at tage vare på sig selv i det, at de ikke står fast. Men jeg synes, det er meget interessant, at lige præcis i den her kontekst i Lukas 22, hvad er det, Jesus han prøver at minde dem om? Prøv at se her, hvad det er, Jesus minder dem om. Så sagde han til dem, dengang jeg udsendte jer uden pung og taske og sko, manglede I da noget? Nej, ingenting, svarede de. Hvorfor tror jeg, at Jesus han spørger dem, stiller dem det her spørgsmål lige netop her, lige før at han skal gennemgå det her? De skal realisere og tænke tilbage på den erfaring, at da de blev sendt ud uden noget som helst, da de blev sendt ud i Guds mission, der tog han vare på dem. Han var i stand til at tage vare på dem, uanset hvilken situation de stod i, blot de gik ud i hans mission. Og i det, at Jesus han ser, jeg står over for den her krise, og disciplerne kan blive fristet til at stikke halen mellem benene og prøve at vil sørge for sig selv, så bliver jeg nødt til at minde dem om, at Gud vil sørge for jer. I behøver ikke at stole på jer selv.
Gud vil sørge for jer. Men vi ser jo, at sådan gik det ikke helt. De stak halen mellem benene. De prøvede at beskytte sig selv. De prøvede at ville sørge for sig selv. Er det ikke rigtigt? Det ligger så naturligt for os, venner. Gud, han vil lære os noget i den sidste tid her, tror jeg, venner. At vi kan stole på, at han ved, hvad der er bedst. Koste, hvad det vil for os. Lad os spole tiden lidt frem til, at Jesus han farer til himlen. Lige før Jesus farer til himlen, der giver han sine disciple et budskab. Prøv at se, hvad det er for et budskab, han giver. Da Kristus skulle fare til himlen, betroede han til sine disciple den mission, som hans fader havde betroet ham. Og han lærte dem, hvordan de skulle opfylde den mission. Så her, Jesus siger altså til sine disciple, den mission, faderen har givet mig, den giver jeg videre til jer. Så med andre ord, den mission, vi har fået, det er Jesu mission. Det er faderens mission. Er det ikke rigtigt? Ja. Og han viste dem også, hvordan de skulle opfylde den. Hvordan det kunne blive en realitet. Er det ikke fantastisk? Er I ikke spændte på, hvordan er det? Hvad er det? Han erklærede, at som han havde repræsenteret sin fader for verden, sådan skulle de repræsentere ham. En repræsentation af Guds kærlighed, venner. Selvom han ville være usynlig for øjet, ville alle, som troede på ham, alligevel være i stand til at se ham ved tro. Han fortalte sine efterfølgere, at de skulle arbejde, som han havde arbejdet. De skulle være et skue fra de syndfrie verdener, for engle og for mennesker, i det de åbenbarede faderen gennem en åbenbaring af sønnen. De skulle være et skue, venner. Deres aktive, praktiske liv skulle være et vidne om, hvem Gud er for alle. Frelseren levede et liv på jorden, som alle sande troende på Kristus vil leve, når de elsker Gud. Når vi følger hans eksempel i vores helsemissionsarbejde, viser vi for verden, at vi er hans repræsentanter, og at vores bemyndigelse kommer fra oven. Kristus vidste, at hans fader havde udvalgt ham til at udføre den store frelsesplan ved at komme til den faldne verden og dø for syndere. Da han kom for at udføre hans mission, var han i enhver henseende en helsemissionær. Vi kan kun gøre helsemissionsarbejde i lighed med Kristus, når vi er et med ham. Hvad er det for en mission og gerning, Jesus kalder os til i dag? Praktisk tjeneste for andre. En demonstration af Guds kærlighed, som gør, at mennesker vil høre evangeliet, fordi de ser, Gud elsker mig. Hvilken nåde Gud har skænket mig. Og prisen går til Gud. Venner, jeg håber, at vi alle sammen vil tage del i den her mission. Vi ser også det her, som Jesus siger, at således skal jeres lys skinne for mennesker, så de ser jeres gode gerninger, men priser jeres far, som er i himlen. Er det ikke rigtigt? Så på den her måde, Jesus er verdens lys, ikke sandt? Men han kalder os til at være verdens lys. Det vil sige, at den eneste måde, vi kan lyse på, venner, det er ved, at Jesus skinner igennem os. Er det ikke rigtigt? Vi har ikke noget lys i os selv. Jesus må skinne igennem os, og hvad vil det resultere i? Gode gerninger for andre mennesker. Og det vil være så synligt for andre mennesker, at det her kommer ikke fra dem selv, fordi de vil prise faderen, som er i himlen, og ikke os. Det vil være så tydeligt for hele verden, at det her det er Guds arbejde, det er Guds kærlighed, der bliver vist til verden. Og det kommer ikke naturligt for os, for vi er egoister. Jeg tror, det er det Gud, han har brug for i den sidste tid. Vi kan måske ikke helbrede, som Jesus gjorde, og vi får også at vide, at det ikke er vores kald at have helbredelser på samme måde, som Jesus gjorde. Men vores kald er helsemissionsarbejde i dag. Tjeneste praktisk for mennesker. Lad os prøve at gå til Matthæus kapitel 14, eller kapitel 24 og vers 14. I kender garanteret det her vers. Matthæus kapitel 24 og vers 14. Det er meget bemærkelsesværdigt, i det, at jeg tror på, at vi lever i endens tid. Tror ikke, vi lever i de sidste tider? Jeg tror på, at Jesus kommer meget snart igen, kære venner. Men der er en ting, som Jesus gør os klart her, at der skal ske, inden han kommer igen. Matthæus kapitel 24 og vers 14, der siger Jesus, og dette evangelium om riget skal prædikes i hele verden som hvad? Som vidnesbyrd for alle folkeslag, så skal enden komme. Det her ord vidnesbyrd betyder, at det bliver praktisk bevist. Det handler ikke om, at vi stiller en talerstol op og argumenterer for, at Gud er kærlighed. Det handler om, at hans kærlighed bliver vist til verden. Evangeliet
praktisk udlevet. Og så kan enden komme, venner. Jesus ønsker uselvisk tjeneste for andre. At evangeliet bliver vist som et vidnesbyrd. At den kærlighed, som Gud har ladt skinne på dig i dit liv, at den må flyde videre til andre, så andre lærer at elske Jesus. En demonstration af Guds kærlighed. Lad mig dele tre Ellen White citater med jer her. Sandheden udtrykt i levende, uselviske gerninger er det stærkeste argument for kristendommen. At lindre de syge, at hjælpe de nødstedte, er at arbejde i Kristi rækker og demonstrere evangeliets sandheder kraftfuldt i det, de repræsenterer Kristi mission og arbejde på jorden. Undskyld, venner. Hvad er det, som demonstrerer evangeliets sandheder kraftfuldt? Det er praktisk hjælpearbejde for mennesker. Kan I se det? Det er ikke vores gode og velformulerede argumentationer. Det er vores praktiske liv, at vi demonstrerer Guds kærlighed i uselvisk gerninger. Et andet citat. En af de mest effektive måder at vinde sjæle til Jesus. Ønsker I at vinde sjæle til Jesus? Jeg ønsker at være med til at vinde sjæle til Jesus. Er ved i et eksempel at repræsentere hans karakter i vores dagligdags liv. Mennesker kan trodse vores logik eller modstå vores appeller, men et liv i kærlighed fuldstændig uden selviske motiver er et argument, som de ikke kan modsige. Fordi de ved, venner, lige så godt som vi, at vi er egoister. Og når de ser Guds kærlighed igennem os, så ved de, det her det er et arbejde, der er givet af himlen. Det her det er ikke et arbejde, der kommer fra mennesket selv. Et andet citat. Kristendommens mærke er ikke et ydre tegn, ikke at bære et kors eller en krone, men er det, som åbenbarer foreningen mellem mennesket og Gud. Ved hans nådes kraft, som manifesterer sig i karakterens forvandling, vil verden blive overbevist om, at Gud har sendt sin søn som dens forløser. Ingen anden indflydelse, som kan omgive menneskesjælen, har sådan en kraft som indflydelsen fra et uselvisk liv. Det stærkeste argument til fordel for evangeliet er en elskende og elskelig kristen. Er det ikke stærkt? Venner, det er ved hans nådes kraft, som manifesterer sig i karakterens forvandling. At mennesker ser, at Guds kærlighed har forvandlet vores liv. Det er derfor, jeg startede med at spørge, elsker du Gud? Tror du virkelig, at Gud er kærlighed? Er det en levende erfaring for dig, at Gud er kærlighed? For det er den eneste måde, at den kan forvandle os, fordi vi ser Jesu kærlighed, og vi elsker ham, og at han vil forvandle vores karakter. Og det vil afspejles til verden. Gud har brug for en demonstration af hans kærlighed til verden, for at modbevise Satans anklager. Jeg synes, det er interessant, hvis vi går og bladrer en side, i hvert fald i min bibel, og går til verdensdommen. Hvor Jesus han skiller de retfærdige fra de uretfærdige. De frelste fra dem, som går fortabt. Hvad er det, der bliver lagt vægt på her, kære venner? Kender I teksten? I kender teksten meget nøje, er det ikke rigtigt? Er det, hvor gode de er til at argumentere for evangeliet? Er det, hvor gode de er til at prædike? Vers 34. Der skal kongen sige til dem ved sin højre side, kom I, som er faders velsignet, og tag det rige arv, som er bestemt for jer, siden verden blev grundlagt. For jeg var sulten, og I gav mig noget at spise. Jeg var tørstig, og I gav mig noget at drikke. Jeg var fremmed, og I tog imod mig. Jeg var nøgen, og I gav mig tøj. Jeg var syg, og I tog jer af mig. Jeg var i fængsel, og I besøgte mig. Da skal de retfærdige sige, her, hvornår så vi dig sulten og gav dig noget at spise, eller tørstig og gav dig noget at drikke? Hvornår så vi dig som en fremmed og tog imod dig, eller så dig nøgen og gav dig tøj? Hvornår så vi dig syg eller i fængsel og besøgte dig? Og kongen svarede dem, sandelig siger jeg jer, alt hvad I har gjort mod en af disse mine mindste brødre, det har I gjort imod mig. Venner, et praktisk levet kristenliv, uselvisk tjeneste, en demonstration af Guds kærlighed. Kan I se det? Det kommer ikke fra os selv, det her, venner. Det kan jeg bare sige. Det kommer af, at vi har smagt Guds kærlighed og tillader, at han forvandler os. Det er den eneste måde. Vi har intet lys i os selv. Husk på, venner, den forandring, som måske hos os er, at Gud må tage os fra en tilstand af, at vi siger, jeg ved, hvad der er bedst for mig, og jeg vil slå ihjel for at få, hvad der er godt for mig. Den skal Gud vende til at sige,
Gud ved, hvad der er bedst for dig, og jeg vil gøre alt, jeg vil give alt, for du har chancen for at få det. Det er den forvandling, Gud ønsker at gøre, men vores hjerte må blive smeltet af hans kærlighed til os. Hvad er det, Gud er ude efter? Dybest set så handler det her om overgivelse, er det ikke rigtigt? Så simpelt er det egentlig. Har vi overgivet vores sag fuldt og helt til Gud? Stoler jeg på, at Guds plan for mit liv er det bedste, om det koster mig alt? Det er vel det, der er overgivelse. At vi overlader styringen til Gud, og ikke til min egen dømmekraft og hvad det er, jeg selv synes kunne være godt. Vi er kaldet, venner, til at vise og demonstrere, ikke vores version af kærlighed, men Guds kærlighed. Den ypperste form for kærlighed, definitionen af kærlighed, er vi kaldet til at demonstrere. Er det ikke en stor tanke? Det sker kun, venner, ved at vi er en kanal for, at Guds kærlighed strømmer igennem os til andre. Guds kærlighed må røre os, venner. Vi må bruge tid på at se Jesus. Den største demonstration af Guds kærlighed nogensinde. Jesus hængende på korset for os. Ikke fordi han behøvede det. Ikke fordi han var tvunget til det, men fordi han valgte at tjene os i kærlighed. Og give alt, hvad han havde for os. Jeg håber, det er derfor, du sidder her i dag og har et ønske om at lade den kærlighed skinne videre. Fordi Jesus har gjort alt for mig. Vers her i Romerne 5:5. For Guds kærlighed er udgydt i vores hjerter ved Helligånden, som er givet os. Venner, vi må invitere Jesus indenfor, at Helligånden må fylde vores hjerter. Og det vil give os kærligheden, fordi Gud er kærlighed, venner. Det må komme dertil, at når det er, at Guds ånd er i vores hjerter, så får vi åndens frugt. Er det ikke rigtigt? Hvad er den første på listen over åndens frugter i Galaterne? Kærlighed. Ja. Det naturlige resultat vil være, at når Jesus Kristus lever i os, ham som er kærlighed, at vi vil have en frugtbar kærlighed til andre. Det bliver resultatet, at jeg lever ikke mere selv, men Kristus lever i mig. Og i mit liv her på jorden lever jeg i troen på Guds søn, der elskede mig og gav sig selv hen for mig. Kan I se, Kristus lever i ham, og hvad er motivationen, hvad er baggrunden? Det var, at Jesus elskede ham og gav sig selv hen for ham. Det må være vores eneste motivation, kære venner, at Jesus elsker os, og vi ønsker, at han skal leve i os. Venner, den store strid kan nå sin ende. Men jeg tror, at den måde, den kommer til at ende på, er, når Guds folk demonstrerer Guds kærlighed for verden. At Kristus lever sit liv i os. Venner, vi har brug for en fuld transformation. Vi har ikke brug for at skruen lige bliver spændt lidt bare. Venner, vi har brug for en komplet forvandling, for vi er egoister. Vi er i bund og grund villige til at slå ihjel for at få det, vi vil have i egen kraft. Men Jesus kan forvandle vores hjerter. Jesus kan leve igennem os. Og det er det, jeg tror, der er brug for, for at den store strid kan blive afsluttet. Jeg håber, at du vil tage imod den opfordring, og jeg vil slutte med at læse det sidste citat fra bogen Den Store Strid. Fordi at vi har resultatet, hvordan det her det vil ende. Den store strid er til ende. Synd og syndere er ikke mere. Hele universet er rent. Er det ikke fantastisk? Harmoni og glæde går som et pulsslag gennem det hele. Hele det umådelige skaberværk. Fra ham, der skabte alt, strømmer liv og lys og glæde til universets grænseløse rige. Åh, det rører mig, venner. Alle ting fra det mindste atom til den største klode, de levende og de livløse, forkynder i deres uplettede skønhed og fuldkommende glæde, at Gud er kærlighed. Det er sådan, det ender, kære venner. Spørgsmålet er, vil vi være på Guds side i den her kamp mellem de to ideologier? Vil vi tillade, at Kristi kærlighed forvandler vores liv, og at det bliver afspejlet til andre mennesker? Venner, jeg vil slutte med en appel. Jeg vil ikke give sådan et budskab her, uden at give muligheden for, at vi kan tage imod. Hvis det er, du sidder her i dag, og du ikke før har taget imod Kristi kærlighed til dig, at du måske ikke har før set, hvilken uendelig kærlighed Jesus har elsket dig med. Men nu ser det i dag i dit liv. At Guds kærlighed er langt større, end vi overhovedet har kunne forestille os. Og du ønsker at vokse i erfaringen om Guds kærlighed. Så er kaldet til dig i dag.
Tag imod Jesus Kristus i dit liv. Tag imod den kærlighed. Du må aldrig komme til et punkt i dit liv, hvor det er, du føler, jeg er for ussel til, at Gud kan tage imod mig, for Jesus kom netop for at vise, at hans kærlighed er på trods af, hvad vi har gjort. Hvis du ikke endnu har taget imod Jesus i dit liv, og siger, jeg ønsker at vokse i hans kærlighed, så tag imod ham i dag, venner. Tag imod hans kærlighed. Vid, at Jesus døde for dig, lige så vel som han døde for mig. Den anden appel, jeg ønsker at give, det er, hvis du har din daglige vandring med Jesus. Hvis du dag for dag vokser i hans kærlighed og har den vandring med ham, ønsker du så at sige, Gud, jeg ønsker, at din kærlighed ikke når stop med mig, men at jeg må være et rør for velsignelse til andre mennesker, at din kærlighed strømmer igennem mig til verden, så verden må se, at Gud er kærlighed. Er det en opgave og en mission, som du vil tage til dig? Og sige, jeg ønsker at bruge så meget tid med Kristus. Jeg ønsker, at han skal forvandle mit liv, at jeg kan være en kanal, hvor det strømmer fra Gud til andre mennesker. Så verden må komme til at se, at de skal elske Jesus. Og så vil de være villige til at følge hvad som helst, som er evangeliet. Er det ikke rigtigt? Hvis det er, vi elsker Jesus, er vi ikke villige til at følge ham i hvad som helst? Det er derfor, at den tredje engels budskab er retfærdiggørelse ved tro, venner. Fordi når vi elsker Jesus, er vi villige ham til at følge ham, koste hvad det vil. Og vi ved, at i endens tid, kære venner, der kommer det til at koste nogen døden at følge Jesus. Men er vi villige til det? Ja, fordi at Jesu ideologi er netop, at Guds kærlighed i os vises på den måde, at jeg er villig til at dø for at give andre chancen. Det er der, det kommer til i fremtiden her, venner. Jeg tror, vi står tæt på. Jeg håber, du vil takke ja til den appel på Guds vegne. Repræsenter min kærlighed til verden. Gud har brug for en demonstration af hans kærlighed til verden. Jeg ønsker at komme hjem. Jeg ønsker ikke, at vi skal væk her fra bibelcamp, men jeg ønsker at komme til vores virkelige hjem. Amen. Ja. Jeg håber, du vil tage imod den appel og det kald. Og jeg synes, vi skal slutte af med en bøn sammen i det, at vi besejler den appel. Vid, at den beslutning, du tager i hjertet i dag, den bliver skrevet ned i himlen. Vid, at Gud han bekymrer sig for hver eneste af os og skriver vores beslutninger ned. Og at han ønsker at give os kraften til at leve et liv for ham. Lad os slutte med at bede sammen. Kære almægtige far i himlen, vi takker og priser dig for din uendelige kærlighed. Kære far, vi har set en bid af din kærlighed i dag, men vi anerkender, at vi forstår den på ingen måde fuldt ud. Kære far, hjælp os til at vokse i den erfaring med dig dag for dag. Hjælp os til at vokse i din kærlighed, skue Jesus Kristus mere. Både hans liv i kærlig tjeneste, men også hans død for os på korset. Hjælp os til at erfare mere og mere, hvad Jesus har gjort for os, som er en afspejling af, hvem du er, kære fader. Tilgiv os, når det er, vi har stolet på os selv. Når det er, vi tror, at vi selv ved bedst, og vi går vores egne veje, kære far. Tilgiv du os, og hjælp os til at ville ønske at følge dig mere. Giv du os en kærlighed i vores hjerter. Kære far, tag det vores hjerter, for vi formår ikke selv at give det. Kære far, giv du os det nye hjerte, som du har lovet os. Kære far, vi anerkender fuldt ud, at vi er egoistiske i egen kraft. Kære far, vi beder om, at ved din forvandlende nåde og kraft, at vi kan være en demonstration for din kærlighed til verden. Må du lyse igennem os, kære far, vi anerkender, at vi kan intet selv. Og kære far, du har set de beslutninger, som er blevet taget i menneskers hjerter i dag. Kære far, hvis der bare er en enkelt, der har taget beslutning for at følge dig i dag, så ved vi, at der er fest i himlen. Kære far, besejl enhver beslutning, som er taget i menneskers hjerter i dag, om at de må følge dig, at de må se din kærlighed dybere og dybere, og få en lyst og en begejstring for at afspejle dig til verden. Kære far, hjælp du os til ikke at falde i grøften om, at hvis vi bare holder så og så mange møder, så har vi gjort vores. Men at du er ude efter, at du må forvandle vores liv, så vi kan afspejle, hvem du er. Kære far, vi takker dig, fordi du vil bruge os som fejlende mennesker i dit værk. Tak for din kraft og din nåde og din forvandlende nåde. Al ære til dig, kære far. Vi anerkender, at du er kærlighed. Og vi ønsker at være klar den dag, hvor du kommer igen for at hente os.
hvor vi kan erfare, at alt, hvad du har gjort, er gjort i kærlighed. Det takker vi dig for, det løfte om, at du snart kommer igen. I Jesu navn. Amen. Amen.